Hej venner, og velkommen til den her video. Den her video bliver lidt anderledes, fordi i dag der skal jeg simpelthen lave en get ready with me. Min makeup rutine har ændret sig, og der er fucking mange, der har spurgt, hvad jeg gør, når jeg laver min makeup. Jeg har faktisk for nylig, sådan inden for den seneste måned, har jeg ændret min makeup rutine sådan ret markant i forhold til, hvad jeg plejer at lave den. Men nu viser jeg altså bare, hvordan jeg laver min makeup, og hvordan jeg har lavet den seneste, lad os bare sige, seneste måneds tid. Og jeg er obsessed, jeg synes, det er nogle fucking gode produkter, jeg har, så jeg glæder mig til at dele ud af mine små skin secrets. Det her, det er min yndlingsslags video at lave. Jeg har lavet min skincare routine, og jeg føler sådan, jeg ved ikke, om det her er en del af min skincare routine, men jeg er begyndt at gå ind med den her, som er for Hiccup. Den tager jeg bare på efter at have lavet min skincare og lige inden min primer. Jeg kan godt lide at have meget moist hud, når jeg lægger makeup. Det key til en god hud, det er altså også at huske at vaske sine hænder, inden man lægger makeup. Og sådan, hvis du har rørt din telefon eller andet, så please lad være med at røre dit ansigt bagefter. Jeg bruger min Milk Hydro Grip Primer, som er hjernedød, og jeg kan ikke forstå, hvis man ikke har den her nu. Den er lidt dyr, så derfor kan jeg egentlig godt forstå det. Men den er så god. Jeg forstår ikke, hvor god den er. Den holder hele dagen, og det har jeg aldrig oplevet før min primer. Hvis jeg skal ud, tager jeg 2 pump af den, og hvis jeg bare har any other everyday, så tager jeg 1-1,5 pump. Jeg har god hud for tiden, synes jeg. Man har vel altid en lille ven, men det kan jeg godt leve med. Jeg ved aldrig, hvordan jeg skal snakke, når jeg også lægger makeup og også skal snakke om det. Fordi jeg vil også gerne i den her video bare snakke om alle mulige andre ting. Men jeg skal også snakke om, hvad det fanden er, jeg gør. Og nu siger jeg igen, det her det er for sindssygt. Og please, hvis du har lidt penge til overs, køb den. Det er Charlotte Tilbury's Flawless Filter, og den er hjernedød. Det her det er en rigtig vinterfarve. Det er farven 2, og jeg vil sige, at 2,5 er den, der passer mig bedst, men den er udsolgt. Ellers har jeg brugt farven nummer 3 i løbet af hele sommeren. Men lige nu der bruger jeg farven 2. Så har jeg puttet Maybelline setting spray ned i den her lille beholder, fordi at jeg gider ikke have sådan en kæmpe setting spray i min taske, for det her det er ikke sådan min main setting spray. Den bruger jeg bare efter jeg har. I dag er det den 8. januar. Det er søndag, og jeg er ret sikker på, at jeg fik madforgiftning i går. Så jeg vågner i går nat, altså for 24 timer siden, eller hvad man skal sige, og brækker mig. Og jeg er virkelig ked af, hvis nogen ikke gider høre på det her. Men jeg kastede op sådan noget 4 gange i løbet af natten og op til morgenen. Og så havde jeg dum nums og alle nogle ting. Så jeg lå sådan syg i 24 timer i går, og i dag har jeg det helt fint. Og jeg ved ikke, om jeg har haft madforgiftning før, og jeg ved heller ikke, om det er madforgiftning. Men jeg føler lidt tyder på det. Jeg havde det meget specielt i går, og jeg havde kvalmet helt ind. Men jeg synes, jeg har været så røv meget syg, og jeg er altså lidt bange for, at det er fordi, jeg har været rigtig stresset, og jeg kan faktisk ikke, jeg bruger ordet stress meget, og det har jeg snakket lidt om. Og jeg er ked af, at jeg bruger det så meget, som jeg gør. Nu går jeg lige ind og dupper. Jeg lader lige sidde lidt altid, så setting spray lige kan chill ind. Hvad fanden var det, jeg kunne sige? Jeg glemmer det altid. Men jeg har aldrig fået konstateret det, men jeg kunne forestille mig, at jeg simpelthen havde noget eller det. Og jeg tror lidt, det er derfor, jeg har været så syg på det seneste. Jeg ved godt, at der er rigtig mange, der har været syge, men jeg har synes, været syg sådan noget 2 uger straight, og så kom det der i går. Det tror jeg ikke er noget med noget at gøre. Jeg kan bare godt mærke, at jeg ikke har det immunforsvar, jeg plejer at have. Jeg plejer at have et sindssygt godt immunforsvar. Og især efter min mandler er blevet reddet ud af halsen på mig. Jeg ved ikke lige, hvad det var, jeg ville sige med det der, men jeg vil bare, altså sådan, jeg har været så meget syg, og jeg hader at være syg, men det tror jeg alle gør. Nå, jeg går lige hurtigt ind med Kat Von D Lightweight Full Coverage Concealer, og så i farven 105. Jamen, jeg ved faktisk ikke, hvad det var, jeg ville sige med det der med, at jeg har været meget syg, men jeg vil gerne gå til lægen faktisk, fordi at jeg synes hele tiden, jeg fejler et eller andet. Ej, nu har jeg puttet concealer på min læber, det er skide godt. Ej, hvad fuck var det, jeg ville sige med det? Ej, det er så typisk mig, at lave sådan nogle videoer, jeg kan synes, ikke finde ud af det. Den her, den er sådan ultra, ultra hvid, den der concealer. Det er sådan helt sindssygt. Jeg har virkelig valgt den lyseste farve, man overhovedet kunne føle. Jeg går lige ind med min Paint Pot fra MAC i farven Paintily. If you know, you know. Det er sådan en gammel kending. Og den er bare god, hvis man lige skal dække sin bumps lidt, har jeg erfaret. Så det gør jeg nok, og så tager jeg lige, altså, et lille my af den her concealer. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg ville sige. Lad os bare hoppe til noget andet. Men jeg skal i hvert fald til lægen. Jeg er bange for, at jeg har lidt påbegyndt stress, og det kan man godt blive sindssygt syg af. Og det er jeg virkelig ikke interesseret i. Jeg vil så gerne være god ud af min krop. Jeg fik en kommentar på min video her for eksempel siden, om at personen godt ville have, at jeg lavede lidt sådan mere balanceret eller varieret videoer. Så tænkte jeg sådan lidt over det, du ved, fordi at jeg laver primært kun vlogs, og så laver jeg lige den her video. Grunden til at jeg også laver den her video, det er også på grund af det. Jeg vil bare høre, fordi at personen var nok sådan, om jeg ikke vil lave lidt fashion videoer på YouTube. Og det vil jeg jo gerne. Men jeg føler bare, at man bliver så hurtigt stimuleret på TikTok og på Instagram these days, at sådan det der med at lave en YouTube video på hvad, 8 minutter, hvor jeg viser tøj frem, det er sådan, du kan få præcis samme inspiration på TikTok på altså 10 sekunder. Nu er vi nået til det, der nok har ændret min makeup rutine allermest, og det er seriøst cream
bronzer. Jeg bruger den fra Milk, som er i farven Baked. Og så tager jeg min beautyblender og kører den rundt på tuden, og så dupper jeg det ind. Og ja, beautyblenderen tager lidt af produktet, og jeg har prøvet at gøre det her med fingrene. Men det er som om, at hvis jeg bruger fingrene til at blende noget ind, så kan jeg ikke også bruge en beautyblender. Det er sådan, det bliver virkelig ikke særlig pænt, og jeg ved ikke, om min hud bare bedst kan lide beautyblender. Jeg har i hvert fald prøvet begge dele, men beautyblender fungerer bare vist. Bare det er ærgerligt, for det suger bare så meget produktet. Jeg kan så godt lide at lave vlogs på YouTube, for der kommer jeg sådan helt tæt på, og jeg ligner fandme et skrællet æble en gang imellem. Og du ved, alle de der ting, og jeg snakker også tit i min vlog som sådan dybe ting, og lidt, altså sådan alle mulige ting. Og det er det, jeg elsker på vlogs, hvor det føler jeg ikke, man kan på samme måde på TikTok. Altså det kan man jo godt, men jeg synes bare, det er hyggeligt på YouTube. Selve fashion-delen er bare federe på TikTok, og jeg laver også TikTok, hvis I ikke aner det. Så ja, jeg vil bare høre, hvad I tænkte. Jeg ved, I nok ikke rigtig kommenterer på den her video, men hvis det er, I har noget at sige, så må I gerne skrive til mig på Instagram i min DM. Nå, nu går jeg ind med et hjernedødprodukt, som er Glossier's Blush. Det er måske deres Cloud Paint, men i farven Puff. Jeg tager lidt på min hånd, det der gamle trick, føler jeg, og så går jeg ind. Og jeg er begyndt at bruge ret meget blush, ligesom ja, alle andre. Og det ligner måske, at jeg tager lidt for meget blush på, og ved du hvad, det gør måske ikke også. Men udover det der, så synes jeg, at jeg har det fucking godt. Jeg er glad sådan helt i hjertet, og jeg har glædet mig faktisk. Jeg har bare sådan en rigtig god fornemmelse med det her år, og det har jeg hørt rigtig mange sige. Og jeg har taget lidt for meget blush på nu, men det er det, der kommer til at ske, så tager jeg for meget blush på. Nu tager jeg lige highlighter på, og det er Kylie's highlighter, som er en Kylighter. Og jeg ved faktisk ikke, hvad farve det her i. Jeg føler, det er blevet krasset af, men den er i hvert fald virkelig god. I 2022 røg jeg sådan en identitetskrise-agtig ting, hvor jeg begyndte at tvivle på alt om mit liv. Sådan mine venner, mit arbejde, mit... Altså sådan alt. Det begyndte jeg så at arbejde sindssygt meget med, og dykke ind i mig selv og sådan nogle ting. Og det vil jeg bare gerne fortsætte med i det her år. Altså jeg fik det sådan markant med, og jeg har det sådan helt fantastisk efter, at jeg gjorde så mange rigtige ting på mig selv, og lyttede til min krop, og lyttede til, du ved, mit hjerte og sådan nogle ting, og det lyder virkelig spacey, men det er det måske også. Og jeg er så glad for, at jeg ikke bare lod det være, og sådan, whatever, alle har det nederen, men ligesom sådan virkelig dykket ind i mig selv. Hvor jeg sådan, hvorfor har det dårligt? Hvad giver den her dårlige følelse? Hvad kan jeg gøre ved det? Bla bla. Altså virkelig sådan dykket ind. Og jeg har nogle videoer på min kanal, hvor jeg har snakket om noget body correction, som jeg helt klart tror, at det der har hjulpet mig. Som jeg tror, at det der har hjulpet mig allermest. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan linke det i kortet. Det er redskaber, som jeg fik der på ligesom at være gladere og sådan sætte pris på life. Jeg synes ikke, at jeg er en person, der altid er sådan vildt god til at se på det positive i tingene, og det vil jeg rigtig gerne blive bedre til det her år, fordi at jeg er så træt altid at se mig negativt på tingene. Det vil jeg gerne blive bedre til at gøre, for jeg synes, det er en lidt anderledes ting at gøre. Altså, jeg glemmer, hvad jeg siger hver tredje sekund. Det har jeg altid gjort til gengæld. Jeg går nu ind med en øjenskygge fra MAC, som hedder Oh So Glitty Dazzle Show. Fart? Whatever. En øjenskygge fra MAC, som har sådan en sindssygt flot champagnefarve. Nu går jeg ind med min Charlotte Tilbury puder i farven 1 Fair Pale. Og den smækker jeg bare, jeg tænker, helt der hedder T-zonen. Der smider jeg den jo lige under mine øjne. Jeg føler altid, at jeg har tusind ting at snakke om, og så når jeg endelig sætter mig ned, så har jeg bare sådan så lidt her i hovedet. Jeg går ind med min brow duo nu, og jeg tror faktisk ikke, den her findes længere, hvilket jeg synes er så latterligt af Maybelline. Må jeg gerne sige det. Maybelline Brow Drama, og de har lavet sådan en lille pismodel af den. Jeg, I don't know, jeg kan i hvert fald ikke finde den her nogen steder, hvis det er så latterligt, for den her var så sindssygt god. Og jeg er ligeglad med, om det er samme produkt, der er den anden, fordi jeg har brug for den her børste. Og det her er et hjernedødt produkt, og det er Gush Brow Lift Lamination Gel, og den limer bare din bryn på plads. Så det jeg gør, det er, at jeg går ind, hvis det er, at jeg lige synes, at min bryn mangler lidt farve. Det er ikke så lang tid, jeg har farvet dem, de er også okay mørke. Og så lader det lige sidde i, altså 5 sekunder. Og så varer jeg egentlig bare opad med den her lim. Lad det lige sidde lidt, og så maser jeg det sådan ind med den anden ende. Og jeg gør præcis det samme på det andet bryn også. Ej, jeg føler virkelig, at den her video er blevet rodet, og jeg er ked af, hvis det, jeg har sagt overhovedet ikke giver mening. Og jeg føler også, at jeg vil snakke om mange flere sådan personlige ting, men jeg bliver bare forvirret, når jeg sidder lidt op, åbenbart. Ja, så har jeg fået lavet min bryn, og de ser altid sådan her ud. Jeg plejer faktisk at gå med mascara, men lige for tiden, de sidste sådan 2 uger, der er jeg bare sådan... Nej. Så jeg bruger den her, jeg tror det er en Lash and Brow Conditioner fra Opticare. Måske er det faktisk bare en Lash Conditioner. Nej, Lash and Brow Conditioner. Last step but not least. Setting spray. Og så er jeg faktisk færdig med mit makeup look. Ja, sådan her ser min makeup ud. Jeg er ked af, hvis jeg ikke lige sådan fik snakket ordentligt i den her video, men jeg vil ligesom også bare vise min makeup. Og jeg tror, at jeg egentlig er bedre til at snakke i mine vlogs, hvor jeg ikke laver alle mulige på andet på samme tid. Jeg kan ikke koncentrere mig, jeg kan simpelthen ikke multitask længere. Men nu vil jeg være sammen med min kæreste i dag. Vi skal mødes her om ikke så lang tid, og så tror jeg, vi skal gå en lang tur. Det er egentlig bare det, jeg skal i dag. Jeg håber, at I synes, det var hyggeligt at se den her video, og I fik lidt makeup inspiration. Og ja, så ses vi selvfølgelig bare i min næste video. Hej hej!